Ja, kom op af det. Det kæmpes. Ja, det er godt kørt. Sådan. Peter Madsen. Den er hurtigt over. 29 flyver op. Og så kommer Kai. Han holder pause ind i huset dernede. Kom nu, Kai. Hvad sker det? Træk til, Kai. Så er du op. Så er det 25%. Sejt. Kan du få nøglen til min bil? Der ligger rugbrød og smør og sild, og så skal vi sgu have en til med. Ej, det gør der ikke, men det har nok ikke været dårligt. Så det er en snap, så. Bare kør. Her optager jeg lige. Se, hvor langt jeg kan komme. Så kaste kameraet op, når du kører over 100. Ja! Høj!